Og det er så mig, der serverer kvejkaffen i dag, fordi nu har jeg sat folien op med møgerbesvær. Men herinde bagved, der ligger folietapen. Så nu bliver jeg nødt til lige at lette på et par kramper her, og så stikke en arm ind. Heldigvis har jeg jo meget tynde arme. Det tror jeg nærmest er det dummeste, jeg har gjort indtil videre. Alupap, eller som vi siger på finsk, aluminieristuoripaperi.